Hej, så vil jeg gerne byde tilbage efter sommerferien til denne podcast Healthy Minds med mig, Ulrik Jerpsted. Og den er fortsat sponsoreret af Daily Copenhagen, dansk kosttilskud-brand uden unødvendige tilsætningsstoffer. Man kan stadig bruge koden HM20, hvis man vil have 20% og prøve dem af. Og så har jeg glædet mig meget til at præsentere dagens gæst. Det er Allan Lindeberg, professor i epidemiologi ved Københavns Universitet, og så leder han et forskningscenter på Bispebjerg, som forsker i, hvordan man forebygger sygdom og mange andre ting. Så velkommen til. Tak skal du have. Og tusind tak, fordi du gad komme. Kan du starte med at give en kort præsentation af, hvem du er, hvordan du er kommet ind på at lave det, du laver i dag? Og du behøver ikke at gøre dig kortfattet, vi har tid. Jamen, altså først og fremmest tak, fordi du vil have mig herinde i studiet og fortælle lidt om, hvad jeg går og laver. Den måde, altså det hele startede jo egentlig, da jeg gik ud af gymnasiet, så vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg ville lave og hvad jeg skulle studere. Og jeg vidste godt, at jeg var god til tal. Jeg interesserede mig for samfundet og politik, også lidt for biologi og naturvidenskab. Og jamen, så endte jeg faktisk med at prøve både at læse medicin, datalogi og nationaløkonomi. Og på én gang? Ikke på én gang. Jo, der var lidt overlap indimellem, men jeg endte så med at blive læge i 1994. Og så var jeg så rundt på forskellige kliniske afdelinger et 4 års tid. Og jeg endte også i løbet af den tid på en lunge- og allergiklinik, eller afdeling. Og på min vej der gennem systemet, så blev jeg så tilbudt en fuldt finansieret Ph.D. Og det blev jeg lidt interesseret i. Projektet, det var sådan noget med at lede en befolkningsundersøgelse. Og det var et epidemiologisk projekt, hvor jeg skulle undersøge, hvor mange der havde allergi i befolkningen, og prøve at finde ud af, hvorfor man fik allergi. Ja, hvor stor en befolkning skulle du have? Jamen, det var cirka 1200 personer, vi ligesom kaldte ind, og så allergitestede vi dem rigtig grundigt. Og så var der en, der havde været så venlig at gøre det 10 år før mig, og så kunne vi ligesom sammenligne fra 1990 op til 1998, hvor mange der havde allergi. Var de samme patienter, samme population? Både og. Altså, der var nogen, vi kaldte ind igen, og så havde vi også en ny population. Og et af de spørgsmål, dengang i 90'erne, der var der en hel masse nyheder omkring, at der var flere, der fik allergi, og jeg troede ikke rigtig på det, så jeg blev sådan lidt fanget af den problemstilling. Jeg synes, det var meget mærkeligt, at noget kunne stige så voldsomt, som man troede, det gjorde dengang. Men der var ikke rigtig nogen, der havde undersøgt det med objektive metoder. Og den problemstilling faldt sådan meget godt ind i det der, jeg godt kunne lide tal, jeg kunne godt lide noget med samfundet, jeg kunne godt lide noget med den naturvidenskab og den menneskelige organisme, og hvor allergi jo også har noget med immunsystemet at gøre, og på den måde, jeg kunne ikke lade være med at sige ja. Så jeg gik ind i det, og jeg synes også, jeg kom med et klart svar på, at allergi faktisk var flerdoblet over relativt få årtier. Det var ikke bare, at vi var blevet mere pylrede, og vi var blevet bedre til at diagnostisere. Det var simpelthen en reel stigning, og den var ganske voldsom faktisk. Og så gik jeg så i krig med at finde ud af årsagerne til det, og senere førte det jo så til, at jeg blev involveret i udforskningen af andre sygdomme, hjertekarsygdomme og diabetes og lungesygdomme. Og så inden jeg ligesom vidste af det, så var jeg faktisk i gang med at bevæge mig længere væk fra det kliniske arbejde som læge og ved at blive uddannet som epidemiolog. Det er ikke sådan en beskyttet titel, men i dag kalder jeg mig epidemiolog. Og epidemiologi, det er noget med hvor hyppig er sygdommen, og hvordan er distributionen i befolkningen, og hvad er årsagerne til sygdommen opstår, og også klinisk epidemiologi, der handler om, hvordan det går dem, og hvordan vi kan ændre forløbet. Så det er noget med forebyggelse og behandling af de sygdomme. Og på den rejse,
så kom jeg også ind i ledelse her, hvor jeg så i dag er endt som leder af det her Sundhedsforskningscenter. Så det kan man sige, det er egentlig den korte udgave af det. Hvordan det center så har udviklet sig, det er så over de sidste 60 år, hvor jeg også har været med de sidste 20-30 år. Det er sådan en anden historie, som måske kan vende tilbage til senere, hvad det egentlig er, vi går og laver som center, og hvordan vi opstod. Hvad er så... nu nævnte du en del ting, som du så kom ind i forskning omkring hjertekarsygdom og allergier til at starte med. Det er vel også begrænset for, hvor mange ting, man kan blive rigtig kloge på, eller er der ikke en begrænsning for, hvor mange bolde du kan holde i luften med, hvor mange ting, du kan være rigtig skarp i, hvordan de udvikler sig, hvordan man forebygger dem, hvordan de er i befolkningen, og hvordan man behandler bedst muligt? Jo, altså som epidemiolog og læge, som jeg jo også er, så er jeg jo meget all-round. Jeg har nogle hjertebørn, som jeg beskæftiger mig, som jeg ved mere om, og så er der nogle, jeg måske ikke er drivkraften i projekterne, men så leverer jeg den epidemiologiske viden ind, og så som regel, næsten altid er der nogle andre eksperter med, altså for eksempel læger med speciale inden for de pågældende sygdomme, som sørger for, at forskning giver mening og er relevant og excellent. Så på den måde er sundhedsforskning i dag jo noget så smukt som meget tværfagligt. Ikke? Ja. Og det er også på vores center har vi jo alle mulige baggrunde uddannelsesmæssigt. Altså vi har kostforskere, vi har folkesundhedsforskere, vi har læger, vi har datafolk, vi har statistikere, og så det er meget sådan tværfagligt, og så har vi jo så alle de kliniske afdelinger, som vi så samarbejder med. Ja. Så. Hvad synes du så er mest interessant, hvis man kan spørge dig om det? Altså, jeg kan jo jeg kan egentlig godt lide de områder, hvor der ligesom er et mysterium, man ligesom kan opklare, ikke? Altså, hvor der er mangel, hvor der mangler noget viden. Og der har jeg nok haft en forkærlighed for det, jeg vil kalde de oversete sygdomme. Ja. Og der synes jeg, at allergi var en af de sygdomme, hvor der var overset på det tidspunkt, og desværre stadigvæk overset. Vi ved stadigvæk ikke nok om det. Det er også lidt uselt behandlet i sundhedsvæsenet. Det er ligesom lidt overset behandlingsmæssigt også. Og så er der så en sygdom som cøliaki, også en lidt overset sygdom. Der er vi også ude lidt noget allergi, ikke? Ja, det er en immunologisk sygdom, altså vi kalder det en autoimmun sygdom, men så det er ikke allergi egentlig. Så på den måde, men i hele taget overfølsomhedssygdomme i bredere forstand, og visse lungesygdomme også, så er også oversete. Så, kan de ikke også gå ind under allergi, altså mange lungesygdomme, hvis det er noget? Jo, men ofte kan allergi også være en drivkraft i astma, så har man det, man kalder allergisk astma. Ja. Og så er det ligesom en del af en allergisk luftvejssygdom, og på den måde hænger det meget sammen, rent biologisk og årsagsmæssigt. Ja. Så hvis allergier ligesom er... Nu nævnte du nogle... Lad os bare gå i gang. Gå til brødet, eller bide til bolle, eller... Fordi det passer godt med cøliaki. Kan du sådan... Hvordan er så... Cøliaki er jo så en immunreaktion over for gluten. Ja. Og det er jo så... Hvor mange har det? Ved du det? Altså, noget, jeg tænker, det er jo sådan noget, du ved. Det har vi forsøgt at finde ud af, og vi ved jo, hvor mange kendte der er, for det registrerer vi jo ret godt i vores systemer her i Danmark. Der kan man gå og slå op i Landspatientregistret, og så kan man se, hvor mange der har den her diagnose. Ja. Og den type forskning er jo ret god til at lave, og der er forekomsten cirka en halv procent, det er cirka 14-15.000 eller sådan noget, mener jeg cirka det er, sidst vi så efter, som har den sygdom, og det er en livslang sygdom, så når man først har fået den, så har for praktiske formål, så har man den hele livet, ikke? Jo. Men det som... Hvad betyder for praktiske formål? Ja, altså, jeg vil ikke kunne afvise, at der er nogen, der en eller anden dag vågner op og siger, at nu kan de godt tåle gluten igen, og så prøver de det, og så
så går det godt. Men altså i vores... Altså, statistisk set er det meget sjældent, og det er ikke det, vi anbefaler at begynde at forsøge at spise gluten igen. Så cirka 14.000 mennesker? Ja, og man kan sige, at vores undersøgelser, når vi går ud i befolkningen og screener, og det har vi også prøvet at gøre, så finder vi ret mange, som ikke var kendte. Så det er vores overbevisning, at forekomsten er måske 4 gange større end den kendte. Ikke? Og det var ret meget. Altså, så der kan være et mørketal der. Ja. Og det passer meget godt sammen med, at vi har lavet en spørgeskemaundersøgelse, hvor vi har spurgt cirka 800 patienter med cøliaki, hvor lang tid der egentlig gik fra, at de fik det første symptom, til de fik diagnosen, og fra de gik til lægen, til de fik diagnosen. Ja, og hvor langt gik? Og det var cirka gennemsnitligt 6 år fra første symptom, til de fik diagnosen. Og cirka 20% var gået mere end 10 år. Og det er jo frygtelig lang tid at gå med en diagnose, som har givet dem alle mulige problemer og mistrivsel og alle mulige ting. Så det er en sygdom, der som vi har fundet ud af, er meget svært at diagnostisere, og for læger har svært ved at diagnostisere den, fordi at den ligesom kan have alle mulige mærkelige symptomer. I gamle dage sagde vi, at det var en børnesygdom, og det var noget med maven, så man havde tynd mave og vægttab, og man voksede ikke ordentligt. Men i dag har vi fundet ud af, at man kan få den i alle aldre, og at det egentlig er rigtig mange af dem, der slet ikke har mavetarmsymptomer. Ja. Og derfor, dem er der også nogle af, som har de klassiske symptomer, men der er også rigtig mange, som har alle mulige andre symptomer. For eksempel mangel på mikronæringsstoffer som tegn på malabsorption, altså at tyndtarmen bliver slidt af den her immunologiske reaktion imod gluten, og så kan man ikke optage næringsstofferne ordentligt, og det typisk er, at man kommer til at mangle jern eller zink eller vitaminer, og så får man symptomer alt efter, hvad det er, man mangler, kan man sige. Ja. Så det er helt klart en sygdom, vi er blevet meget opmærksom på, og vi vil godt have noget mere forskning i det, men der er ikke ret mange, der forsker i det. Nej. Det sjove ved den sygdom, hvis jeg må sige det sådan sjovt, altså det er ikke sjovt for patienterne, men interessant for en forsker, det er, og en læge, det er jo, at det er det er den eneste hyppigste sygdom, hvor den primære og nærmest det eneste behandling, det er kostændringer. Ikke? Ja. Så man fjerner gluten, så godt man nu kan, fra kosten, og så langsomt sker der en opheling af immunsystemet, og det falder til ro, og tyndtarmen kommer til at fungere igen, og så kan man sådan set leve et normalt liv. Man skal så bare ikke spise gluten, og det kan så også være en udfordring i sig selv, kan man sige. Ikke? Ja, jeg spiser ikke gluten, så det kender jeg alt til. Hvad så har jeg hørt om udtrykket non-celiac gluten sensitivity. Ja, det er jo så patienter, som reagerer på gluten, eller oplever, at de reagerer på glutenholdig mad, men hvor det ikke er cøliaki. Og det kan så være andre ting. Det er sådan et område, vi ikke ved nok om endnu, hvad årsagen egentlig er, men det kan være forskellige årsager. Bliver de registreret? Er det en egentlig diagnose? Der bliver der faktisk svar skyldig. Ja. Det tror jeg, det er lidt i tvivl om. Ja. Om den bliver registreret. Jeg kunne forestille mig, at det ikke var særlig specifikt registreret. Nej, præcis. Nogle af dem bliver også registreret som irritabel tyktarm, som jo også er en lidelse, som vi ikke ved nok om, og som måske er noget med tarmmobiliteten og den neurologiske i tarmsystemet, mobiliteten, der ikke rigtig fungerer ordentligt, eller noget med mikrobiomet for eksempel, hvor vi har en tarmflora, som ikke fungerer ordentligt. Altså, der er mange teorier omkring det, og der er rigtig mange, der har de symptomer, og det er rigtig generende for mange patienter. Heldigvis er irritabel tyktarm en godartet lidelse på den måde, at det ikke er forbundet med dødelighed, eller at det går en dårligere på den måde. Ved vi, hvor mange, der har irriteret tyktarm i Danmark? Jeg har ikke lige tallet, men det er betydeligt. Det er virkelig en stor mange, der har det. Og betydeligt flere end for eksempel cøliaki. Så det, på den måde er det en større sygdom antalsmæssigt. Kunne det ikke være
uden at gå nogen på klingen, men vil man ikke sige, at irriteret tyktarm kunne godt dække over mange forskellige diagnoser? Det kunne det sagtens. Altså, at man havde en bakterieovervækst, svampeovervækst, parasitovervækst, eller det virus? Kunne godt, det du lidt antyder måske der, det er, at det kunne være en eller anden kasse, hvor vi smider dem i, vi ikke lige kan finde ud af, hvad fejler. Og det kan man ikke udelukke, at der kan være noget om det. Og da vi jo ikke kender de præcise årsager, så synes jeg, vi må være åbne over for, at det godt kan være flere forskellige sygdomme, der ligesom bliver blandet sammen, og at der er brug for mere viden om præcist, hvad årsagerne er, og hvordan vi adskiller de sygdomme, for det kan jo betyde noget for hvordan vi skal håndtere dem og behandle dem. Præcis. Så. Ja. Okay, så vi havde noget cøliaki. Hvordan stiller man diagnosen cøliaki? Det gør man, altså det første, man gør, hvis man har mistanken, det er at tage en blodprøve for cøliaki-antistoffer. Og man skal bare sørge for, at de har spist gluten inden. Men hvad nu, hvis de får ondt i maven, når de spiser gluten, så har de måske ikke lyst til at spise gluten inden? Ja, men det bliver man nok nødt til at gøre, ikke? Altså, man vil nok man skal jo rimelig sikker på, at man er eksponeret for gluten, fordi ellers kan man risikere, at blodprøven vil være falsk negativ, ikke? Så det kræver ligesom et gluten. Jamen, det er 4 uger, man så skal have et vis antal gram dagligt, ikke? For at være sikker på, at man ikke misser noget der, ikke? Og hvis den så er positiv, så går man videre med en kikkertundersøgelse af tyndtarmen, hvor man så tager nogle biopsier. Hos børn er man begyndt at kunne stille diagnosen i de tilfælde, hvor de her cøliaki-antistoffer er meget forhøjet. Så kan en speciallæge afgøre, at her er vi så sikre på, at det er cøliaki, at så kan man afstå fra at stoppe et rør ned i maven. Det lyder sådan. Ja, man overvejer også lidt, om man kan gøre det med voksne efter samme princip, men det er sådan ikke helt vedtaget endnu. Men hvis man har antistoffer, altså høje antistoffer, så har man vel altså cøliaki på en eller anden måde. Hvorfor skal man... Er det så for at se, at tarmen er i stykker? Jamen, det er fordi man skal være sikker på diagnosen. Altså, det er jo også derfor... Hvis du får ondt i maven af at spise brød, og du har antistoffer, behøver vi så at vide mere, så er det jo... Jamen, det synes jeg er en rigtig god indvending og et godt spørgsmål. Men jo lavere de der antistoffer er, jo mere i tvivl kan vi blive. For antistofferne kan også være lidt forhøjet, uden at man egentlig har cøliaki. Så hvor skal man sætte grænsen? Og vi må meget nødigt overse... Eller det er jo en alvorlig diagnose at få på den måde, den er livslang, så du får at vide, at du skal have livslang glutenfri diæt, og nu dem, der går op i kost, det er måske nemt for dem, men for en familie at skulle omstille sig, det er faktisk og også det sociale, hvor man skal ud i byen, og det er ikke en let, hvad kan man sige, ting at håndtere. Og derfor er det jo en diagnose med konsekvenser, hvor man helst ikke vil stille diagnosen, uden at vi faktisk er sikre på det. Og så kan man også fejle nogle andre ting. Altså, og det skal man nogle gange udelukke, ikke? At man ikke fejler nogle andre ting. Så det er en diagnose. Altså, blodprøven skal tages af en læge, og som ligesom skal få mistanken på den måde, og så skal det være en speciallæge, der stiller diagnosen, så man er sikker på, at det er en korrekt diagnose, og at man har udelukket andre sygdomme. Ja. Det er jo ret, nu ved jeg jo selv, jeg spiser ikke korn, eller stort set aldrig, men sker der lige en gang imellem. Men i gamle dage var der jo et tillæg, man fik, hvis man havde diagnosen, så man fik penge, fordi det var dyrere at være cøliaki-patient end ikke. Jamen, det har de jo fjernet nu, så der er ikke det er virkelig godt husket, fordi jeg kan ikke lige huske, hvornår man fjernede det tilskud. Og jeg vil sige, at det er jo et kommunalt tilskud, så det er jo ligesom et tilskud, som kommunen ligesom bevilgede. Ja. Og nu er det stort set afskaffet. Og jeg synes faktisk ikke, det er særlig rimeligt, fordi det er... Hvis du nu fejler en sygdom, hvor du skulle have en blodtrykspille, for eksempel, så får du jo igennem apoteket og med en recept, og så får du refusion fra
det offentlige efter visse regler og sygesikring i Danmark. Men hvis du har cøliaki, jamen så er du ligesom på egen hånd, kan man sige. Og det synes jeg bare ikke at spise uden korn. Det er det jo. Ja, det er og det. Det er ofte hele familien. Ja. Og der, ja, fordi panderne må ikke være i kontakt med, og altså det hele skal jo... Ja, som borger i det her samfund, synes jeg, at det er for dårligt. Jeg synes, man bør på en eller anden måde kompensere de her familier for den ikke ubetydelige effort og omkostning, som det er at behandle for eksempel det barn, man har. Ja. Og de afledte udgifter, der kommer. Der er problemer nok at tage fat på, ikke? Ja. Altså, når man har et sygt barn, for eksempel, eller en syg pårørende. Til vidt jeg husker, var det sådan noget 1.000 kroner i kvartalet. Det var ikke sådan noget, der ligesom... Nej, det var ikke voldsomt i forhold til mange andre behandlinger. Nej. Ikke? Men det er sjovt at tænke på, at bare fordi behandling er kost, og det er en anden kasse, ja. Havde det været inde i sygesikringen, og var det på recept, jamen så tror jeg det, så er jeg ret sikker på, at så ville det have været... Der havde været penge til det. Ja, så havde der været penge til det, ikke? Ja. Eller hvis der havde været en pille. Ja. Eller andet, ikke? Hvis det er en pille, så er der altid penge til det. Og der er vi desværre ikke endnu, at vi kan give en pille for cøliaki. Der er forskellige behandlinger på vej, men det er tvivlsomt, hvornår de kommer, og om de i virkeligheden kan gøre, at man kan spise gluten igen. Det tvivler jeg lidt på, at det ikke der vil jeg endnu i hvert fald. Spørgsmålet er også, om man har lyst, når man nu ved, at det er så dårligt. Man skal i hvert fald være sikker på, at det er sikkert, og at det ikke man ikke får et tilbagefald med sine symptomer og påvirkning af sin tyndtarm. Ikke? Ja. Så lad os sige, at vi er sådan, okay, vi havde cøliaki, non-celiac, og så har vi talt lidt om de forskellige... Har du hørt om de her forskellige krydsreaktioner, der er på gluten og ting, der ligner gluten? Sådan så, at hvis man har cøliaki, at man kan holde... Hvis man har cøliaki og antistoffer over for gluten, så vil kroppen angribe gluten, så længe du spiser det og laver høje antistoffer. Når du så lader være med at spise gluten, så burde dine antistoffer falde. Hvilket også er argumentet for, at man skal spise det 4 uger, inden man får taget en blodprøve, så man kan se, om der er noget. Men har du hørt om, at der er nogle fødevarer, der ligner gluten lidt? Sådan, så hvis du så indtager nogle af dem, og hætter med for eksempel boghvede, eller ris, eller sådan nogle, eller havre, glutenfri havre, som har en kodning, der minder lidt om det samme, som så kan holde antistofferne højt, selvom du har fjernet selve gluten. Altså, jeg har hørt om problematikken, og man har for eksempel med havregryn diskuteret om der er noget i havregrynen, som kan minde så meget om gluten, at det kan give en reaktion. Men jeg tror nok, at konsensus er lige nu, at det mest er et problem med kontaminering fra hvede. Ikke? Altså, så der kan være rester af hvede i forbindelse med produktionen og høstningen, som kan give de her problemer. Okay. Men det anbefales klart, at man spiser, selvom havre i princippet ikke burde immunologisk have gluten, så anbefaler man, at man køber glutenfri havregryn, så man er sikker på, at det ikke er indeholder. De må også have nogle grænser, de skal bevæge sig indenunder, så de kan kalde sig glutenfri havre. Præcis, det har de nemlig. Ja. Men det er jo, altså, de forskellige korn har jo lektiner, og gluten er jo bare et lektin. Havre har jo et andet lektin, som så ikke hedder gluten, men så det er jo, altså... Ja. Det er jo sådan nogle disruptors. Ja, det er en diskussion. Jeg kender diskussionen om, og jeg er ikke 100% sikker på, hvor konsensus er nu. Nej, man kan jo prøve at køre glutenfri, og hvis det går fint, bare til lytterne, hvis man sidder og bakser med det. Man kan jo prøve at køre glutenfri, og hvis det går bedre og bedre, jamen så har man sikkert gjort det fint. Hvis det ikke går bedre, så kan det være, at man skal prøve at tage havre ud og nogle af de andre ting ud. Men der er nogle patienter, hvor det ligesom... Hvor de fleste patienter, der har en cøliaki, de responderer rigtig godt og bliver sådan set symptomfri. Men der er nogen, hvor man ligesom ikke rigtig kommer hele vejen, ikke? Ja. Og der kan man jo så begynde at lede efter andre muligheder, ikke? Ja. På kosten igen. Ja.
Ja, på kosten. og ikke og nogle gange kan det også simpelthen være nødvendigt at give noget immundæmpende medicin. Ja. Ikke? Altså sådan i visse har man gjort det for cøliaki-patienter? Ja, det har man ved nogle patienter, hvor man ikke kan få dem helt, deres inflammation dæmpet helt. Ikke? Er vi så over i metotraktat eller biologisk behandling? Ja, det kan være noget af den ret. Ja. Ikke biologisk behandling, mener jeg ikke, man har udviklet endnu, men med forskellige typer af metotraktat-agtige ting, ja. Alazospirin, tror jeg også der. Okay, så lad os springe fra selve kornallergien. Er der andre allergier, som du synes er interessante? Dem alle sammen selvfølgelig, men... Jo, altså man kan jo også blive allergisk over for hvad kan man sige, andre fødevarer, fødevarer, altså en egentlig allergi, hvor det er et såkaldt immunoglobulin E-molekyle, som reagerer og binder sig til proteinet i maden. Ja, hvad for nogle andre fødevarer klassiske? Jamen, der kan for eksempel være, det kan være hvede også, for man kan også have en hvedeallergi, ikke? Det er jo sådan en differentialdiagnose fra cøliaki, ikke? Så er det så ikke gliadinen? Nej, det er et andet antigen i hveden, som man så reagerer man med en IgE-antistof. Så er der også æg og mælk, som også kan give problemer. Og peanut er også en hyppig allergi i mange lande. Ikke så meget i Danmark, men... Hvor tit er æg? Ja, hvad siger du? Hvor ofte er man ikke allergisk? Altså, jeg mener, det er sådan et relativt sjældent her i Danmark. Altså, vi snakker om, at det er hyppigst i starten af livet. Ja. Og så er der nogen, der vokser fra det. Men jeg vil tro, at for de typiske fødevareallergier i Danmark ligger vi under 1-2%. Altså, så det er sådan forholdsvis sjældent i forhold til mange andre lande, hvor man egentlig er hårdere ramt. Er ikke allergi? Ja, også æg. Men især peanut har nærmest været lidt epidemisk i nogle lande, for eksempel Storbritannien og Australien og USA. Hvorfor lige der? Jeg ved det faktisk ikke. Nej, det er lidt men der er faktisk en god og meget lærerig historie omkring den epidemi, vi har set i Storbritannien. Fordi at det, man har fundet ud af, det er, at man faktisk at den i gamle dage, da jeg startede i det her felt, så var der nogle råd i mange lande om, at man skulle arme eksklusivt, det vil sige kun arme børnene, og helst så længe som muligt, så man også skulle forsinke introduktionen af fast føde. I England havde man faktisk også et råd om, at på grund af for at forebygge peanutallergi, at man så skulle undgå peanutallergi, hvis man var højrisikobarn, altså i høj risiko for allergi. Undgå peanuts? Ja, indtil man var 2 år eller 5 år eller sådan noget. Og der havde man så en epidemi, og så fandt man ud af, at det var egentlig lidt underligt, at det steg så meget i England. Og så var der forskellige studier, der tydede på, at muligvis var det en idé at forsøge at introducere peanut tidligt, så man blev tolerant og forebygget allergi. Og så var der nogle engelske forskere, som faktisk prøvede det af i sådan et stort, flot lodtrækningsstudie, hvor man randomiserede et stort antal børn som var i høj risiko for at få allergi, fordi deres forældre havde allergi. Og så i løbet af det første år af deres liv, blev de så randomiseret til at få en stor håndfuld peanuts en gang om ugen. Altså en ordentlig dosis, ikke? Eller usual standard care, og det var så at undgå peanuts. Ifølge deres health boards, altså deres sundhedsstyrelses anbefalinger, skulle de jo undgå det. Og det viste sig faktisk, at der var mange, mange flere, der fik peanutallergi i dem, der undgik det. Ja. Og det har faktisk ført til, at man har ændret de guidelines. Til en håndfuld peanuts. Jamen i hvert fald har man trukket tilbage, at man ikke skal forsøge at undgå det. Ja. Så nu har man nok ingen, og der er i mange lande, at man også begyndt at arbejde mere for, at man skal forsøge at introducere det tidligere. Og i Danmark er man også ændret på hvad kan man sige, anbefalinger vedrørende, at man godt kan
kan begynde at introducere fødevarer der lidt tidligere, derfor allerede for 4 måneder, ikke, hvis børnene er interesseret i det. Ja, selvfølgelig. Og jeg selv vil sige, at jeg synes, at så snart børnene ligesom er interesseret i det og godt vil lege med maden, så lad dem gøre det. Derfor kan man godt amme alligevel. Ja. Jeg tror, en af grundene til, at man har været forsigtig med at introducere fødevarer, det var fordi, man var meget opmærksom på den sunde effekt af modermælk. Ja. Og derfor var man bange for, at hvis man introducerede fast føde, så ville de miste interessen for modermælken. Men man kan jo sagtens gøre begge dele i en periode, hvor man ligesom er ved at afvinde barnet. Altså, ikke? Ja, er vi ikke enige om, at modermælk er strikket sammen på en måde, så det bare smager helt fantastisk for baby? At finde en fødevare, der ligesom udkonkurrerer modermælk, må være ret svært. Jo, altså nu, jeg kan ikke huske, hvordan det smager, men... Det kan jeg heller ikke, men det er noget med, at fedt og kulhydrat er strikket sammen på en måde, så de næsten ikke kan holde op. Det er jo en optimal blanding, og den måde, vi har overlevet i generationer, og i nogle lande er det jo nærmest en overlevelsesmekanisme i lande, hvor hygiejnen er dårlig, og drikkevandet er dårligt, så er det jo alt afgørende, at du kan få noget, der er rent, ikke? Og det er modermælk. Ja. Så, og forhåbentlig fyldt med næringsstoffer. Ja, altså det er en god ernæring, og også ifølge rekommendationerne anbefalelsesværdigt, så vidt muligt, ikke? Jeg har jo hørt, at Niklas Brindborg, der har skrevet de der Gobler Elles Bagland, han siger jo, at chips har den samme mængde fedt og kulhydrat som modermælk, sådan, så vi ikke kan holde op med at spise dem. Altså noget, der er ligesom blevet forsket i fra industriens side. Jamen, det lyder jo uhyggeligt, så de har måske kopieret konceptet på en eller anden måde. Ja, så man ikke kan stoppe. Så den samme molekylære basis, som i modermælk. Det synes jeg er en uhyggelig tanke. Jamen, det er jo sådan, apropos, vi talte lidt om industrien før, altså de har jo nogle ressourcer, som vi ikke har i det offentlige, skulle til at sige. Men der var sådan en anden allergi, som er ny, som jeg godt kunne tænke mig at fortælle om. Og det er noget, vi kalder en form for kødallergi, vi kalder alpha-gal-syndrom. Jamen, det er jo lige præcis det, jeg gerne vil tale om. Ja, fordi det var en allergi, som vi sådan set opdagede første gang i løbet af 00'erne, at man fandt ud af, at i USA fandt man ud af, at der var en ny type af allergiske reaktioner, som man ikke rigtig kunne forklare. Faktisk. Altså ud fra de klassiske fødevarer, kunne man ikke forklare det? Og så? Det blev faktisk opdaget. Har du tid til den lange historie? Fordi så kan vi godt... det er godt. Men det var faktisk, at man på nogle hospitaler i USA havde nogle kræftpatienter, som første gang de fik sådan et antistofbehandling, sådan en form for kemoterapi, der var udviklet på mus. Og første gang de fik det medicament sprøjtet ind i blodåren til behandling af deres kræft, så fik de en alvorlig allergisk reaktion. Og det kunne man ikke forstå. For det første var det lidt underligt, de fik det første gang, de fik stoffet, og de var ikke kendt allergikere. Normalt siger man, at man lige skal eksponeres for et stof, så immunsystemet lige kan udvikle allergien, og så bliver man så bagefter allergisk næste gang, man får det. Ja. Så det var sådan lidt et mysterium. Og man fandt også ud af, mysterium. Mysterium, ja. Man fandt også ud af, at hvis man så på et landkort over USA, så kunne man se, at det var visse områder af sydstaterne, så det havde sådan en karakteristisk udbredning. Det var ikke over i Kalifornien. Ja. Og så spurgte man også patienterne, selvfølgelig, de blev undersøgt meget grundigt, og så fandt man også ud af, at nogle af dem faktisk havde kødallergi. De kunne ikke tåle kød, og nogle af dem havde også fortalte også, at de havde nogle været stukket meget af flåter. Og så lavede man et landkort, hvor man ligesom plottede ind alle de her tilfælde, og så passede det perfekt med udbredelsen af en flåt, der hedder Lone Star Tick. Ja. Og den hedder Lone Star, fordi den har en stjerne sådan på ryggen. Skjoldet. Og det har hunden i hvert fald, ikke? Og summa summarum, så fandt man ud af, at grunden til, at det, de var allergiske med, det var et kulhydrat, som flåten sprøjtede ind i huden, når den bed mennesker, og det kunne man så blive allergisk over for det kulhydrat. Og det kulhydrat
sidder på overfladen af non-primate pattedyr. Og vi er jo primater, du og jeg. Og så vi er mennesker og aber, og vi har også haft det der kulhydrat på overfladen af vores celler engang. Men på et tidspunkt igennem evolutionen har vi ligesom holdt op med at lave det i vores krop. Men de non-primate pattedyr, de fortsat i deres linje, de fortsat lavede det her Hvad er de non-primate pattedyr? Det er for eksempel okse, gris, mus. Og det forklarer også, hvorfor at de antistoffer, den kemoterapi, som var lavet på mus, og som de her kræftpatienter fik sprøjtet ind, de havde det her lille sukkerstof på overfladen af deres celler, og det var også kommet ind i den medicin, og derfor fik de en allergisk reaktion. Så hele misæren skyldes, at den lille flåt går ind i huden og sprøjter noget kulhydrat ind, som de har formentlig måske har fået fra, at de har siddet på et rådyr, eller en mus, et andet firben, ja. Og så bliver mennesket allergisk, og næste gang vi spiser kød fra et non-primat pattedyr, okse, lam, gris, så får man en allergisk reaktion. Lang historie. Men det svære ved de reaktioner som læge og patient at finde ud af, at man har det er, at reaktionen kommer ikke minutter eller en halv time efter man indtager fødevaren, som det var normalt med fødevareallergi. Den kommer flere timer efter. Så det typiske er, at historien er, at de vågner om natten, har det virkelig dårligt og har udslæt over kroppen, måske astma og lav blodtryk og mavesymptomer. Men nu er man begyndt at blive opmærksom på, hvad det her skyldes, og man kan tage en blodprøve, hvor man kan måle antistoffer imod det her lille kulhydratmolekyle. Kan vi stille diagnosen? Behandlingen er, at man undgår at spise, og det er jeg ked af at sige, Ulrik, spise gris, lam og okse og mus. Og mus, ja, som ikke er så hyppig en ret her i det, men det er ikke en nationalret i hvert fald. Og så skal man også lige passe på, at nogle gange kan er der produkter, der også er mælk og mejeriprodukter kan også indeholde rester af det her kulhydrat. Og det kan for visse typer medicin faktisk også, der er lavet på det, og vingummi i øvrigt, som er lavet på ja, præcis. Og så derfor kan det godt være lidt besværligt at have den allergi. Det er ikke bare at undgå at spise kød. Det lyder som man kan godt spise fjerkræ og fisk. Så det er den opløftende del af historien. Jeg vil hellere have cøliaki, end jeg vil have alfagal. Okay. Desværre kan du nok ikke vælge. Det er ikke sådan en menu, du kan bestille. Men det, der er interessant her, det er, at det er en ret ny ting. Først i 00'erne, vi opdagede det. Vi har også opdaget nogle tilfælde her hjemme i Danmark. Vi ved ikke rigtig, hvor mange, for den har nemlig ikke en diagnose i vores fine registre. Men hvorfor har den ikke det? Når man har en antistoftest for den, og at man kan stille en diagnose. Burde man have, kan man sige. Okay, ikke? Så vi ved ikke helt, hvor mange det er, men jeg tror stadig, det er en sjælden ting i Danmark. Men i USA har det nærmest stukket af som en epidemi, og man snakker om, at der måske er op imod 500.000 allergikere med alpha-gal-syndrom i USA alene. Og der er områder i i USA, for eksempel det, der hedder Martha's Vineyard, det er sådan en ø, der ligger ude for Boston, hvor de fine mennesker kom en gang, Kennedy-familien og alt sådan noget, holdt ferie der, ikke? Det er ikke en særlig stor ø, der er ikke så mange mennesker, der bor der, men der er virkelig mange, der har fået alpha-gal-syndrom der, så de nærmest, og i de områder, hvor der rammes, har supermarkederne nærmest ændret deres udbud, fordi at folk jo, og restauranterne, fordi de jo ikke sælger det kød mere, fordi der er rigtig mange, der har alpha-gal-syndrom. Ja. Og man spørger selvfølgelig sig selv, hvorfor sker der den stigning? Hvornår var første gang, man registrerede alpha-gal? Jamen, det var i midten af 00'erne. Så det bliver ret nyt jo. Ja, så det er virkelig nyt, og det er jo sjældent, der sådan sker så meget nyt. Altså, ja. Det kan godt nogle gange være kedeligt og epilog, ikke? Jo. Men en gang imellem popper der en ny sygdom op, og det gør der faktisk her. Og den er vældig interessant,
undskyld, jeg siger, at den er interessant, men forskningsmæssig synsvinkel er interessant, fordi at der er jo en årsag til, at det sker nu. Ikke? Og vi mener, at det måske kan være noget med klimaet, at klimaet det bliver varmere og måske fugtigt. Og flåterne, de ligger jo og sover, når temperaturen kommer under en vis grad, og så er de ikke farlige, hvad kan man sige, så bider de ikke, så ligger de bare, går de i dvale, når kommer under en vis temperatur. De kravler ikke op i lysken, når det gør de ikke, de hopper ikke på dig der. Som vinteren er det rimelig safe, ikke? Men hvis så snart temperaturen ændrer sig bare nogle få grader, giver det dem nye muligheder for at udvide deres sæson. Og så er der også mange steder, at rådyrsbestanden er vokset virkelig meget, så de har et reservoir. De ligesom altså i Danmark eller i USA? Så i både Danmark og USA er man jo begyndt har man ligesom af en eller anden grund der er bestanden vokser, man ligesom tilladt det at lave nogle restriktioner på at skyde og jagtsæson og sådan nogle ting. Så det er jo muligvis en ting, der har noget med klimaet at gøre, og miljøet i hvert fald, ikke? Men det forklarer vel ikke, hvordan en sygdom pludselig opstår i 2000? Nej. Altså, hvis vi havde, så kan det godt være, at det var koldere, og vi havde færre rådyr, men derfor burde der jo ikke opstå en sygdom ud af det blå. Jeg er helt enig, og det forstår jeg ikke. Altså, jeg vil være ærlig at sige, jeg forstår det ikke. Og en mulig forklaring kunne jo være, at den altid har været der i et eller andet omfang, men vi har bare ikke diagnosticeret den. Fordi den var så lille. Altså, det ja, var så sjældent. Det var så sjældent, og så er der bare nogen, der har rendt rundt og haft det lidt dårligt, og vi har bare ikke kunne forklare, hvorfor, så har man givet dem en anden behandling, eller hvad ved jeg. Men det er lidt uforklarligt, at det stiger nu. For vi mener også, at vi har data, der peger på, at der formentlig også er en tegn på en stigning i Danmark. Ikke? At det har været sjældent tidligere at være allergisk og sensibiliseret, bare for 20-30 år siden. Ikke? Jeg har haft 2 klienter med alfagal. Ja. Ja, ud af 6.000 patienter, så det er jo stadigvæk betydeligt. Og behandlingen er jo at undgå det kød, ikke? Ja, og passe på med visse andre produkter, og så beskytte sig. Og hvad vi også er blevet klar over, det er virkelig, virkelig vigtigt at blive beskyttet mod nye flåtbid, ikke? Ja. Fordi det er ligesom om, at det trigger immunsystemet, så man kan godt have sådan, at symptomerne og hvad kan man sige, den grad af allergi, man har, når man kommer til at indtage noget kød, den ligesom falder ned, og så når man bliver spidt af en flåt, så booster det lidt immunsystemet igen, ikke? Er det dem alle sammen? Altså, bitter alle flåter? Eller skal den bære alfagal? Det er jeg lidt i tvivl om. Ja. Det er et godt spørgsmål. Nå, men det er jo mere, hvis man havde en skovflåt, der så havde borrelia, så ville det jo også kræve, at den, der så accelererede immunresponset, også skulle have borrelia for ligesom at... Altså, det er jo ikke værd... Altså, man også skynde mig at sige, at når jeg også er lidt i tvivl, så er det fordi, vi ved jo ikke... det er ikke hver gang, man bliver bidt af en flåt, at man så bliver allergisk. Nej. Altså, nej, det må være så der skal ligesom noget andet til os måske, ikke? Og det kan være noget med, at en mulig teori kunne være, at det skal være en, der ligesom har siddet på et rådyr i tiden inden, eller et eller andet. Ikke? Ja. Det kunne være en mulig teori. Men det er en ny sygdom, og vi ved ikke nok om det. Men i USA er det ligesom blevet kommet helt op på, altså Kennedy, som nu er sundhedsminister, på godt og ondt. Han har taget det her op som en topprioritet, en indsats imod flåtbårne sygdomme, og hvor han har fremhævet alfagal-syndrom som en af dem, ikke? Men det er selvfølgelig også Lymes disease og andre ting, der er i fokus der. Ja. Ikke? Så det bliver spændende at se, hvordan udviklingen kommer til at gå i Danmark, og om det kommer til at gå den samme vej som i USA. Og et af de spørgsmål, du nok også lidt hentyder til, eller det du hentyder med dit spørgsmål, det er det,
hvilke typer af flåter? Er det alle typer af flåter? Jeg skulle nemlig til at spørge, om vi har den der Lone Star den har vi ikke i Danmark, Nej. gudskelov, for den virker ret aggressiv på mange måder. Både, kan du flytte mikrofonen? Ja, den virker ret aggressiv. Den virker ret aggressiv, den der Lone Star Tick. Ja. Altså i at bide, eller i at overføre? Både i at bide, men også i at kunne overføre alpha-gal-syndrom, så der kan jo godt være nogle forskelle, men den, der er hyppigst i Europa, som jeg ikke rigtig kan udtale, den kan også åbenbart give allergi, alpha-gal-syndrom, fordi vi har også set tilfælde i Sverige, Danmark og i andre lande, ikke? Så det er ikke kun den flåt i USA. Så vil det jo være nemt, kan man sige. Men det er åbenbart flere typer af flåter. Som kan have sygdommen. Ja, som kan ligesom inducere sygdommen. Det er jo ikke en smitte som sådan, men det er jo en allergi, den overfører. Ja, på en eller anden måde, ja. Hvis vi nu ved, okay, der er noget, der er alpha-gal, der er stigende. Ved du med Lyme, er den stigende, eller er den stationær? Når vi nu har måske varmere miljøer og flere skovflåter og flere, er Lyme så også stigende? Det er et super godt spørgsmål. Det vil jeg lige gå hjem og... stigende, og så fadet ud, så kunne det jo være alpha-gal også komme op til et plateau. Altså, det er et godt spørgsmål. Altså, det kan vi jo gå hjem og læse i registerne om det, fordi det kunne jo godt, det kunne jo godt give et eller andet lille brik i puslespillet, ikke? Altså, om de følger samme mønster, eller... Om det kommer op til et niveau, og så ligger det der. Ja. Ikke at, altså, det bedste ville jo være ingen Lyme og ingen alpha-gal, hvis man kunne... Ja. Det var den lidt længere forklaring. Hvis vi skal tage en lidt mindre... spiselig forklaring, bare sådan kortfattet. Så hvad er alpha-gal-allergi? Kort. Det er, at når man er allergisk, hvor man har IgE-type antistoffer i sit blod og på sine mastceller, det er sådan en type allergiske mastceller, en del af hvide mastceller, eller hvide blodlemmer, som er specifikke og binder sig til det her lille kulhydrat, og det er jo et sukkermolekyle, som hedder alfa-galaktose. Og det sidder på cellerne hos non-primate pattedyr, så når man så spiser dem, så får man den her reaktion, som er meget atypisk for en allergi, ved at den kommer flere timer efter indtagelse af kødet, ikke? Mm. Så det er og så kan man få allergiske symptomer, som typisk er, urtikaria, altså nældefeber, det kan være lavt blodtryk, astma, mavesymptomer, og så hvis man får det, så skal man jo til lægen, ikke? Og have taget en blodprøve, men også behandles for den akutte reaktion. Ja, og det kan være så alvorligt, at man simpelthen bliver nødt til, man bliver tilrådet at have sådan en adrenalinpen, EpiPen med sig, ikke? I tilfælde af, at man ligesom ved et uheld kommer til at indtage noget, ikke? Altså, en bøf. Ja, der kommer en bøf forbi. Hovsa, den kommer jeg til at spise, ikke? Ja. Okay, så siger du, et af symptomerne er astma. Altså, er det vil sige, så vidt jeg har forstået, så astma, det er jo også, altså undskyld, ikke astma, men lungerne er jo ligesom et filtreringsorgan, derfor hvis man har et immunforsvar, som er meget hissigt, kan man ret let få symptomer fra lungerne. Ja. Er det derfor, hvis man får rødt kød og har alpha-gal, at man kan få astmagener? Ja, altså man kan sige, at en allergi er jo en systemisk sygdom, som vi siger, ikke? Så det er jo, så hvis du får det, man kalder en allergisk chokreaktion, altså en anafylaksi, så er der per definition flere organsystemer involveret. Så du kan jo få huden involveret, men du kan også få, at hvis det hele, den her reaktion af de her mediatorer, immunologiske mediatorer, ligesom spreder sig til... Ja, hvis de ligesom går amok, så kan du også få bronkospasme, ikke? Altså det vil sige, at dine bronker i luftvejene, de trækker sig sammen, og så får du et astmatilfælde, ikke? Ja. Så det er jo ligesom en typisk anafylaktisk reaktion, altså allergisk chokreaktion, hvor der er flere organer, hvor det hele går amok. Og der sker så også det, at din blodkar kan udvide sig, så du ligesom taber blodtryk. Og i princippet kan man dø af det. Der er ikke rapporteret om dødsfald i Danmark, meget bekendt,
men der er rapporteret allergiske chokreaktioner, og i USA er der rapporteret 1 eller 2 til dødsfald, og et er I også... forbindelse med rødt kød? Ja, eller fireben? Ja, med alfagal-syndrom, ja. ja. Også læste jeg om et i forgårs i Australien, ikke? Så det er jo ikke sådan vildt hyppigt, altså, men det er jo noget, man jo skal forebygge, ikke? Jamen, det skulle helst ikke ske, vel? Nej. Men... Jeg føler jo lidt, at nu sagde vi kalder det astma. Altså, der er jo ret mange mennesker, der siger, at jeg har astma. Men astma, er vi ikke også nede i en boks her, ligesom at vi var i irriteret tyktarm, at der er flere måder, man kan have, eller årsager til astma? Jo, altså astma, altså det er ikke alle, der får en fødevareallergisk chok. Jeg tænker også mere, hvis vi går lidt ud af alfagal og ud af fødevare, men bare generelt, altså der kan være mange årsager til. Ja, altså hvis man får astmareaktion i forbindelse med et fødevareallergisk chok, så behøver man ikke at have astma til dagligt. Ja. Men astma er ligesom også en sygdom, som vi selvfølgelig skal snakke om. Det kan vi godt snakke om. Jamen, og det kan jo være forskellige typer af astma, og nogle gange man snakker om, at det har forskellige fænotyper og årsager. Må du gerne forklare fænotyper? Ja, altså den forskellige måder, det ligesom ser ud på. Ikke? Altså, så der kan være sådan en astma, hvor der er domineret af mange allergiceller og allergiske reaktioner, og det kan man nogle gange være hensigtsmæssigt at diagnostisere, fordi så kan man gå ind og behandle efter det. Ikke? Altså hvis det var meget histamin, så kunne man tænke histaminer. Ja, så tænker man antihistaminer for eksempel, ikke, men også, hvad kan man sige, steroider, der kan dæmpe inflammationen, den eosinofile inflammation. Og man kan også i dag med biologisk behandling, der er mange super avancerede astmabehandlinger i dag, sammenlignet med. Men er mange af dem ikke steroid? Hvad siger du? Er mange af dem ikke steroid, altså binyrbargumon? Det er som regel det er en rigtig vigtig behandling i astma, altså inhalationssteroid, og rigtig mange kan klare sig på det, og så beta-2-agonister, altså som bronkiodvidende stoffer. Ikke? Og hvor tit går man ind og laver kostændringer? For astma, nu er jeg ikke specialist i lungelæge, men jeg tror faktisk, det er sjældent. Altså det er jeg helt sikker på, det er. Men jeg tænker bare, nu har vi lige talt om alfagal, og der kan man godt, hvis man spiser sådan nogle ting, så kan man få et astmaanfald. Vi har også talt om cøliaki, hvor man også har antistoffer. Ja. Hvis man så får noget, der minder om det, kan man vel også få astma-lignende anfald. Så hvorfor ikke prøve at gå ind og tage nogle af de her ting ud, inden man... Jeg synes, det kunne være mega spændende at forske i. Men meget bekendt er man ikke der, hvor man ligesom går ind og behandler med kostændringer. Det er der heller ikke nogen penge i, ja. Præcis. Og der er lige en ting, hvis du er svært overvægtig, så kan du faktisk have godt af at tabe dig. Og nogle gange kan man faktisk også nærmest blive symptomfri, hvis det ligesom er det, der har påvirket de luftveje meget. Ikke? Altså, og det kan jo både være noget inflammation, men også noget med, at det simpelthen presser dine lunger sammen. Ikke? Så på den måde kan en kostændring på den måde komme ind i billedet. Ikke? Og man skal jo selvfølgelig overholde de her kostråd, som Fødevarestyrelsen kommer med. Ikke? Altså, det er altid godt. Men man vil sige, meget bekendt er kosten ikke en stor del af astmabehandlingen. Nej, men det burde det måske være, eller man måske... Der kunne være dejligt med noget mere forskning i det, og der har været mange teorier om forskellige vitaminer og sådan noget, ikke? Men meget bekendt er vi ikke kommet der endnu, hvor man ligesom kan bruge det i klinikken. Der er ikke evidens nok til, at man ved, til man kan gå ud og give nogle anbefalinger. Nej, præcis. Hvad med skimmelsvamp? Altså, skimmelsvamp kan jo... astma, eller... man kan godt have en astma, hvor man er allergisk over for skimmelsvamp. Det er forholdsvis, og hvor det ligesom er årsagen til din astma.
Og der skal man selvfølgelig gå ind og ud over den almindelige behandling, og så prøve at fjerne eksponeringen for skimmelsvamp. Ikke? Det lyder som en god idé. Jeg havde en patient i dag, som var flyttet ud af skimmel, og så havde hendes astma forsvundet. Ja. Så det har jeg oplevet, eller det der er en par, der har sagt, når de så er flyttet ud. Hvad der er mere hyppigt, det er faktisk husstøvmider. Og nogle gange, når man tror, det er skimmelsvamp... Altså man er allergisk over for støv? Ja, allergisk over for husstøvmider. Det er nogle gange, at man ser, at det er noget hyppigere årsag eller medvirkende årsag til astma. Og der er det nogle gange, hvor man tror, det er en skimmelsvamp, altså når man kommer ud når man hører om patienter kommer ud i et sommerhus, så det er jo tit der, hvis man oplever en alvorlig forværring i sommerferien, når man har været i sommerhus, så men det var også det der våde sommerhus med skimmelsvamp. Og nogle gange er det altså, det viser sig, at det er en husstøvmideallergi. Ikke? Så hvis man har en del af astma-udredningen og behandlingen, det er jo også at få styr på og lige undersøgt, er der nogle allergier, som kan være medvirkende til den astma, man har. Men er husstøvmide allergi, er det ikke meget lettere at diagnostisere en skimmelallergi? Eller skimmel-exposure? Jo, altså, jo, det er det helt klart. Det er jo en priktest, og så bliver den stor rød, og så ved man, okay, der er noget med husstøvmider. Ja, så altså det er noget lettere, ja. Og det er noget lettere at have med at gøre. Så kunne det være årsagen til, at der var flere? Og man kan også have nogle lungesymptomer, som ikke er en egentlig allergi, men hvor det stadigvæk er en anden type immunologisk reaktion, som du reagerer på. Ikke? Så på den måde kan skimmelsvampen godt være en medvirkende årsag, uden at det er egentlig en decideret allergi, ikke? Men hvor det påvirker immunsystemet af andre veje. Ikke? Ja. Jamen det er i hvert fald noget, jeg synes er meget interessant, det her med svamp. Og man kan jo sige, jeg tror jo på, nu må du sige ja eller nej, men jeg tror på, at hvis folk har allergi over for støv, så har de boet i et hus, hvor der har været skimmel, der har ligget i støvet. Ja, det er jo nok. Er min teori. Ja. Og en anden teori er også, at hvis du har antistoffer over for korn, så har du været udsat for skimmel, og skimmel bor på korn, og derfor ender du med at lave en krydsreaktion. Jeg ved, dem kan du tænke lidt over. Men, den tager med hjem. Jeg føler i hvert fald, at når folk begynder at sige, okay, jeg har støvallergi, jeg har sensitiv for korn, jeg har haft bihulebetændelse, så er det nogle af de ting, hvor jeg tænker, okay, der har nok været noget skimmel i et af de hjem, de har boet i. Eller fjernet mandler også. Kommer jo hele min historie. Jeg voksede op i en kælder i Gentofte, hvor jeg så også fik fjernet mandler og astma og hele pivetøj. Så tingene, jeg føler, at nogle gange så er der en lidt logik bag. Ja, men der er ingen tvivl om, at man skal forsøge at holde et godt indeklima, ikke? Altså med at lufte ud og varme op. Det er jo typisk også noget, som nogen forsømmer begge dele, ikke? Altså både lufte ud, men også at have en vis opvarmning, ikke? Altså husstøvmiderne og skimmelsvampen, de kan ikke lide varmen. Altså, så det der med at være alt for sparsommelig, det straffer dig i det kan godt straffe dig, og det er heller ikke godt for huset, vel? Altså, Jamen, det er jo præcis det, du sagde med et sommerhus, ikke? Så har du et træsommerhus, som er stået kølet ned helt. Jamen præcis. Altså sommerhuse, som er uopvarmet, der er der nogle undersøgelser, der har vist, at der er virkelig mange, der kan være virkelig mange høje niveauer af husstøvmider i støvet der, ikke? Ja. Så det, også skimmel. Og det er nok, fordi det ikke er opvarmet, ikke? Så de kan ikke lide, at det bliver varmet op, så falder den relative luftfugtighed også, og det kan de ikke lide. Nej. Så skimmel og husstøvmider kan godt lide fugt og kulde. Ja, en relativ fugtighed, ja. Hvis vi skal gå over til det næste emne, så var du... Jeg har haft lidt med astma. Er der andre... Du havde noget med hjerte-karsygdom. Er det noget, vi skal tale om, eller skal vi hoppe videre til næringsværdier og vitaminer og mineraler? Fordi det synes jeg også er interessant. Altså, vi kan godt prøve at hoppe videre til det virkelig spændende og farlige, ikke? Ja. Altså og kontroversielle, det er jo, mikronæringsstofferne og kostområdet. Fordi jeg har jo hørt, at de næringsværdier, vi oplyser på fødevarer, det er jo nogle gamle tabeller fra dengang, hvor næringsværdien var højere, og de er jo blevet udvandet, så at sige. Ja, du tænker på... For eksempel en gulerod. Ja.
hvor mange vitaminer og ting, der er i den nu, kontra hvad der var tidligere. Ja, altså du tænker på den måde, som de kostundersøgelser, vi laver, de er jo baseret på nogle tabeller, hvor man har målt niveauerne i maden, ikke? Jo. Og altså det er ikke sådan lige mit ekspertområde, men de bliver jo opdateret en gang imellem. Jeg mener faktisk lige, de har opdateret de tabeller. Men det må jo se... Men nok ikke for alle fødevaregrupper, men jeg har selv arbejdet en del på det seneste med K-vitamin, og der ved jeg i hvert fald, at de har opdateret fødevaretabellerne med K-vitamin, som har været lidt mangelfulde, hvad det vitamin angår, ikke? Så vitamin K kommer fra... Jamen, det kommer... Der er 2 typer. Den ene, det er K1, som kommer typisk fra grønplade grøntsager, og så er der K2, som man kalder minikanonerne, ikke, som kommer fra de kommer fra animalske produkter, fermenterede fødevarer og hvad kan man sige, ja. Og hvad er dit yndlingsvitamin eller mineral, hvis man kan spørge om det? Mit yndlings? Ja. Altså forskningsmæssigt, eller sådan... Eller bare interesseområdet også, det behøver ikke være, det du har jeg har beskæftiget mig meget med D-vitamin, men i de senere år må jeg erkende, at jeg har fået en vis forkærlighed for K-vitamin. Ja. Og igen, måske er det, fordi det er sådan et overset område, forskningsmæssigt. Ja. Og det synes jeg er jo lidt synd, fordi også lidt mærkeligt, fordi at det var jo en dansker, der fik Nobelprisen i 1943, for at, en der hedder Henrik Dam, som nu er død selvfølgelig, men han opdagede K-vitaminer og dets betydning for koagulationen, ikke? Altså det er simpelthen et vitamin, der er simpelthen nødvendigt for at aktivere dine koagulationsfaktorer. Og til lytterne, så koagulation, den er blodet størkner. Ja, når blodet det størkner. Ja. Og det førte jo til en masse gode ting, og et gennembrud i forebyggelsen af blødninger hos spædbørn. Altså det er faktisk sådan, at så moren skal spise flere grønne blade og æg. Ja, det er en god ting, og kan klart anbefales. Man gik lidt mere håndfast til værks der i 1940'erne, hvor man begyndte at implementere forebyggelse af K-vitaminmangel hos spædbørn. Fordi man faktisk bliver født ind i den her verden med en relativ mangel på K-vitamin. Og derfor lever man livet farligt lige der i starten. Man risikerer blødninger, især hvis man har fået en hård tur igennem fødselskanalen, ikke? Og fået nogle knups. Eller bliver tabt. Ja, eller bliver tabt på gulvet. og derfor giver man faktisk en indsprøjtning med K-vitamin inden for de første par timer efter fødslen. Og det har jo reddet tusindvis af spædbørn. Dengang eller nu også? Det gør man stadig, ja. Det er en del af rekommendationerne i Danmark, at man giver K-vitamin-indsprøjtning. Hvad hvis moren begyndte at spise rigtig meget K-vitamin inden? Vil det så ikke... Det vil nok hjælpe. Det er jeg sikker på vil hjælpe, men ikke nok, fordi det placerer faktisk dårligt den her placenta-barrieren, ikke? Og det passerer heller ikke særlig godt over i modermælken. Så derfor kan det godt... Det bedste er altså, hvad det angår, og så skyde det ind. Så er du sikker, så er du dækket, og så får du ikke de her blødninger. Det har nærmest fjernet dødsfald og alvorlige blødninger, der kan give i hjernen, for eksempel hos spædbørn, den intervention og forebygning. Når de kommer ind igennem, det bliver lige rykket lidt. Ja, altså de værste blødninger er jo i hjernen, altså som man ser, der er stadig nogle lande, som ikke har den her forebyggelses ting implementeret, nogle udviklingslande, og dermed er det stadig et problem i visse lande, at blødninger er der hos andre ting, spædbørn. vi bliver født lav med? Altså vitaminer og mineraler? Det er jeg faktisk ikke lige klar over, om der er andre ting. Der er i hvert fald ikke sådan... Hvilke symptomer vil K-vitaminmangel hos voksne give? Altså man giver jo faktisk også D-vitamin profylakse der i starten af livet, ikke? Ja. For ligesom at få det på plads, ikke?
Altså D-vitamindråber, men det er lidt senere, man begynder på det. Er det ikke fedtopløseligt? Kan man ikke få det med modermælken og placentaen? Hvis moren nu har et højt D. Åbenbart ikke. Man anbefaler jo, man har, jeg kan ikke lige huske de nærmere, men man får godt, jo som dråber, ikke? Ja. Men jeg spurgte dig om symptomer i voksenlivet, hvis det er, man er lav på K. Det er jo rigtig spændende. Det, som mange egne læger tager, det er jo D-vitamin, jern og B12. Det er jo ligesom de der sådan 3 ting, som der bliver testet for i situationstegn som standard. Så det er jo de mangler, man oplever. Ja, altså med K-vitamin har vi ikke sådan super gode biomarkører til måling af det. Altså, og det har vi forsket en del i. Og det er ikke sådan en del af standard. Det er kun til forskning, når vi begynder at måle K-vitamin direkte i blodet. Men det har vi gjort i nogle studier. Så vi har ikke nogen god biomarkør. I hvert fald, vi har biomarkører til at måle det, men det er kun til forskningsbrug, og det er ikke implementeret i klinikken. Men tror du, vi mangler det? Mangler du K-vitamin? Det tror jeg ikke. Spiser du K-vitamin? Jamen, jeg får jo K-vitamin igennem kosten. Så hvis du spiser efter kostrådene, hvilket vi lige har snakket om før den her udsendelse, det er der ingen, der gør, så får du din dækket, så bliver du får dækket til K-vitamin. I æg og animalsk og i bladet grønt? Ja. Okay. Så hvis du spiser godt med spinat og andre grønblade grøntsager, skal du nok være dækket ind. Men der er selvfølgelig nogen i befolkningen, som kan være lidt sårbare, ikke? Altså det kan være... Men det vil være blødningssymptomer? Det vil være meget sjældent. Det vil man kun se, hvis det er, at man har en egentlig malabsorptionssygdom. Det vil sige for eksempel, at du har fået opereret noget. Cøliaki, det ved jeg faktisk. Det skal vi have fundet ud af med cøliaki, hvordan de ligger med K-vitamin. Det ved vi faktisk ikke. Men for eksempel dem, der har malabsorption på grund af forstyrrelser i tarmen, altså det kan være cystisk fibrose, eller at du simpelthen har noget med leveren, der ikke fungerer, altså, og du ikke får gallesalte nok ned, så du ikke kan optage fedtopløselige vitaminer, så kommer du til at mangle de fedtopløselige vitaminer. Og en eller anden mærkelig grund, som vi heller ikke forstår, så kroniske nyrepatienter mangler også K-vitamin. Men vi mangler simpelthen viden om, hvad det betyder. Altså, så for praktiske formål, så går vi ikke og bløder der i Danmark, vel? Altså, medmindre der er nogle helt særlige forhold. Du fejler noget andet, ikke? Men der er nogle teorier om, at det stadigvæk ved niveauer af K-vitamin i din krop, som ligger langt over, hvad der ligesom giver blødninger, men måske under, hvad der er det super, super optimale i forhold til dine knogler og hjertekar. Ja, det er jo nærmest det jeg vil spørge om bagefter, noget med magnesium og calcium, der påvirker det, hvis noget med... Jamen, K-vitamin har dokumenteret god effekt på, det er vigtigt for din knogledannelse, ikke? Så hvis du overhovedet ikke har K-vitamin, så får du problemer med dine knogler. Men spørgsmålet er, hvordan en dansker, der får en nogenlunde varieret kost, ligger, og det ved vi faktisk ikke nu, om det er sådan ligesom, hvad det betyder. Der er nogle epidemiologiske undersøgelser, som viser, at lav K-vitaminindtag er associeret med nogle sygdomme, f.eks. hjertekarsygdom og knoglebrud. Men osteoporose, som jo giver knoglebrud. Men vi ved ikke, om det er sådan en årsag, for det her med de epidemiologiske studier kan jo nogle gange have en bias, eller at vi ikke er sikre på årsagssammenhæng. Det er jo det, vi kalder korrelationer eller associationer. Så vi skal også gennemføre nogle randomiserede studier, hvor vi giver K-vitamin versus placebo. Og vi er i gang med at lave et studie i vores center, hvor vi giver K-vitamin versus placebo i 3 år. Og der skal vi se på forkalkning i blodkarrene og også i knoglerne. Ikke? Hvad siger du? Hvordan måler I det?
Det måler vi med en CT-scanning. Altså i forkalkning i hjertets kranspulsår, det måler vi med en CT-scanning. Og så måler vi også knogledensiteten med en CT-scanning. DEXA, eller? Det er ikke en DEXA-scanning, nej, men en CT-scanning, vi bruger til det. Og så måler vi også forskellige biomarkører for knogledannelsen. Ja. Og der håber vi på at få et svar på, om det hjælper at give i den sammenhæng, give K-vitamin versus placebo. Så K-vitamin potentielt styrker knoglerne og mindsker overforkalkning. Ja, præcis. Det håber jeg, det er det, der kommer til at ske. Og det, man tror, det er, at man ligesom, hvis man ikke har K-vitaminen, så bliver knoglerne dårligere, og den kalk ender så i blodkarrene. Er det det, der er sådan... Ja, det er måske sådan meget populært udtrykt, ikke? Men du er inde på noget, der er rigtigt på den måde, at K-vitamin har betydning for kalcifikationen, ikke? Måden, at calcium bindes og de rigtige steder. Ja. Det vil sige, ikke i dine blodår, men med dine knogler. Det lyder og at dine knogler bygger op på en rigtig måde, ikke? Ja. Så det er måske det mikronæringsstof, jeg beskæftiger mig mest med, ikke? Men der er jo også mange andre interessante mikronæringsstoffer, som er interessante. Jeg har beskæftiget mig lidt med det her område i en del år, og det er ligesom blevet lidt... Jeg har en fornemmelse af, at det bliver et hot topic igen, ikke? Jo. Af flere grunde. Både fordi, at vi har den her klimadagsorden, hvor vi skal spise mere plantebaseret, som også står i kostråden, ikke? Og der kan det, når man går over og skifter over til den kost, er der nogle mikronæringsstoffer, man skal være opmærksom på, at man kan få problemer med, ikke? Og få nok af. Og det, du taler om nu, det er, hvis man går mindre kød til værks og flere grøntsager til værks, så hvad er det for nogle mikronæringsstoffer, vi skal passe på, vi kommer til at mangle? Jamen, det kan være, at det er jo ingen, der siger, at vi kommer til at mangle, men det er noget, vi skal være opmærksom på. Og Sundhedsstyrelsen er for eksempel gået... der er jo for eksempel D-vitamin, hvis du for eksempel ikke spiser så meget fisk, men der har man ligesom reageret på allerede, hvor Sundhedsstyrelsen er gået ud og sagt, at alle danskere skal i hvert fald de 6 mørke dele af året tage 10 mikrogram. 10 mikrogram er jo ikke særlig meget. Nej, det er ikke så meget, men du ved, alt med måde. Ja, det mener Sundhedsstyrelsen i hvert fald. Ja. Og dem holder vi jo med, ikke? Jo. Så man kan sige, at... og så er der også B12, når vi nu snakker om vegetarer og veganer, at man jo faktisk fra Sundhedsstyrelsen også er begyndt at anbefale, at de tager kosttilskud med B12, for at være helt sikker på, at man får nok af det. Og det er ligesom de råd, der er nu, men der er også nogle andre, der er lidt i kikkerten, ikke? Altså med zink og kobber. Ja, måske også, og calcium. Ja. Og altså, så der er nogle, og jern også, ikke? Ja, så man lige skal være opmærksom på, at hvis man går full vegan, så skal man lige være opmærksom på, hvordan man sammensætter man skal måske være ekstra opmærksom på, hvordan man sammensætter sin plantebaserede kost. Ja. Så man får nok de mikronæringsstoffer, vi her snakker om, ikke? Og også proteiner, ikke? Med bælgfrugter og nødder og sådan nogle ting, ikke? Men hvis det nu er, at det offentlige har en agenda om, at vi skal have mindre kød og flere af de her planter, hvorfor er det så ikke lettere som almindelig borger at gå ind hos egen læge og få kontrolleret de her ting? Altså det vil de jo nærmest ikke, har jeg hørt fra klienter. Ja. Fordi at man kan sige, hvis de gerne vil dreje en agenda over på mindre kød, så vil der måske komme nogle deficitter og nogle mangler. Hvorfor er det ikke lettere at gå ind og sige, hej, jeg vil gerne lige kontrolleres for B12, jern, zink? Altså det vil jo give mening, at man så hjalp folk med at vide, om de var i niveau eller manglede. Jamen det er jo, nu kommer vi virkelig op, og nu kommer det virkelig spændende, ikke? Altså man kan sige, at i sundhedsvæsenet kører vi jo også en agenda, der hedder, at vi skal bruge pengene på en ordentlig måde, altså der, hvor det giver mest gavn, ikke?
Det er en ting. Og der mener man jo nok fra Sundhedsstyrelsens og myndighedernes side og eksperternes side, at det ikke giver værdi nok at teste en hel masse mikronæringsstoffer, ikke? Og at det bedste vil være, at man simpelthen spiser sundt og følger nogle retningslinjer for, hvordan man spiser en sund vegetarisk kost. Og det er én ting. Det er noget med ressourcer selvfølgelig, men det er også noget med hele screeningsdebatten. Ja. Altså når du går ud og screener for et eller andet, så finder du et eller andet, og så kører møllen, og så fører det, så til sidst så lægger man i en CT-scanner eller på operationsbordet. Ja. Og at man skal ligesom, det skal give mening, men man kan da ikke udelukke, at jeg tør ikke udtale mig om, hvad man skal gøre, når man går fuld vegan, men man skal i hvert fald holde øje med tænke mere over, hvad man spiser. Det vil jeg gøre i hvert fald, hvis jeg gør det. Ja, men det kræver altså noget af en uddannelse at blive veganer, fordi man skal jo altså virkelig have styr på proteiner og mineraler. Der er nogle ting, man skal tænke over, vil jeg sige. Ja. Ikke? En anden ting, der spiller lidt ind i, at min hypotese om, at mikronæringsstoffer kan blive måske lidt mere hot topic nu, er, at den her stigning i fedme og muligvis kan give det nogen kalder hidden hunger, ikke? Altså hvor du har du egentlig spiser meget og kost og spiser meget, ikke? Men og burde også spises få dækket dine næringsstofbehov. Men i virkeligheden er kosten måske lidt ulødig, og at selve fedmen måske også gør, at dine vitaminer for eksempel måske ikke er så tilgængelige eller fungerer så godt, ikke? Så du måske kan have en skjult fejlernæring, altså som ikke ligner den fejlernæring, vi ser i ulandene, ikke? Hvor man kan se, at de er tynde og fejlernæret. Det er lettere at se, ikke? Ja. Men hvor man egentlig ser meget sund og måske endda lidt overvægtig ud, og alligevel ikke har en optimal behandling, ikke? Ja, og jeg er helt enig med dig. Og en anden ting, der også er interessant, det er nu alle de her Ozempic og GLP-1-antagonister, de går jo også ind, at man, lad os sige, at du er tyk og spiser 3 pizzaer dagligt. Hvis du så går ind og tager en sprøjte, så mister du noget af sulten, og så kan det være, at du spiser 1,5 pizza, men næringsværdien af 1,5 pizza er ikke særlig god. Nej. Så derfor kommer du nok også til at, på baggrund af det, se flere folk med eller mikronæringsstoffer, der mangler, fordi at næringsværdien af det, vi spiser, generelt er dårligere og dårligere. Det er en god pointe, at der kan blive brug for noget dietistisk opfølgning og vejledning, når man går på så som en behandling som GLP-1-agonister, ikke? Hvor man taber sig så hurtigt, og hvor man ændrer sin kost så meget, at man skal have lidt dietistisk hjælp til at sørge for, at man ikke bliver fejlernæret simpelthen, ikke? Jeg har jo tidligere proklameret, at det ville være godt, hvis egen læge havde en diætist eller sygeplejerske, som sad og gav sundhedsvejledning, samtidig med, at man kom ned, sådan, så det ikke bare var her en pille, men man ligesom spurgte, okay, Bente, hvad laver du i løbet af en dag? Okay, man sidder foran fjernsynet og spiser 2 frysepizzaer. Altså, kunne der være ret meget at hente for Bente ved at få lavet nogle kost- og livsstilsoptimeringer? Jamen, vi er mange, der mener, at vi er lidt, at vi jo ikke, at du og jeg, vi skal nok finde ud af det, ikke? Men de sårbare grupper, og det kan fx være ældre, at de har, og kronisk syge, de kan have gavn af en klinisk diætist indsats. Ja. Og det er et område, der ikke er blevet prioriteret særlig højt, at kosten faktisk er vigtig for folk med kronisk syge eller er sårbare af andre grunde. Ja. Og så det burde være en tilgængelig ressource, man skulle kunne henvise mere til. Jo, og hvis man nu får folk hjulpet med kost- og livsstilsændringer, så kan det jo være, at man sparer ekstremt mange penge på medicin og andre udgifter. Men det kræver ligesom, at man tager det første spadestik
at gå i gang med det, og det koster jo ekstra penge, inden det bærer frugt. Ja, og det er jo simpelthen problemet med forebyggelse, ikke? At gevinsten kommer så mange år efter, at der er ingen, der gider at beslutte at investere i det, fordi at, de er for længst på pension. Det er ikke inden for den her valgperiode. Det er ikke mit liv. Nej, det er præcis det. Og det er lidt det, der er, kan være problemet med forebyggelse og beslutninger omkring at investere i forebyggelse, at når man regner, når sundhedsøkonomerne de først går i gang med at regne, så kommer gevinsten så langt ude i fremtiden, og så har de et begreb, der hedder diskontering, hvor man skal ligesom forrente investeringen med renters rente, og så nogle gange så kommer forebyggelse til kort. Der er endda en sundhedsøkonom, jeg har hørt, at det måske var billigere, at vi bare beder folk om at ryge sig selv ihjel hurtigt, ikke? At det ville egentlig være billigere, men jeg synes faktisk, at der er også et moralsk perspektiv her, ikke? Altså, vi har et moralsk forpligtelse som sundhedsfaglige personer, og det er at tage vare på vores befolkning og give dem et ordentligt liv, og mulighed for ikke at ryge og ikke at rode sig ud i alkoholisme og sådan nogle ting. Så jeg synes, men jeg tror også på, at der er et økonomisk, at meget forebyggelse vil være økonomisk godt for samfundet. For det er jo ikke kun et spørgsmål om at forebygge sygdom, det er også noget om, at de siger, at vi skal arbejde til vi bliver pænt gamle. Men det kræver jo, at vi kan slæbe os op på arbejde, ikke? Jo. Så derfor er der også et, hvad kan man sige, erhvervspolitik i det her, ikke? Vil jeg mene, ikke? Ja, og det bliver jo så igen et økonomisk synspunkt. Det er en man økonomisk kan betale sin beregning, skat til 79 år, ikke? Mm. Men jeg tror, vi skal til at runde af. Jeg vil sige tusind tak, fordi du kom. Jeg synes, det var fantastisk at have dig med. Det var fornøjelse. Nogle dejlige emner, vi er kommet igennem. Tak, fordi du kan komme. Selv tak.